Aerob og anaerob træning, også kaldet konditionstræning. Hvad er konditionstræning? Det er, når vi træner vores kredsløb. Med vores kredsløb, der mener jeg lunge, hjerte, muskelkredsløbet. Altså ilten, der kommer fra lungerne ind til hjertet, ind i blodet, ud til musklerne. Fordi vores muskler skal bruge den luft til at fungere over længere tid. Vi har også noget, som hedder et konditionstal, som er udtryk for, hvor godt det her kredsløb fungerer. Hvad er aerob og anaerob? Det er faktisk meget let. Det er latinske betegnelser for kemiske processer med luft og kemiske processer uden luft. Aerob er kemiske processer med luft. Anaerob er kemiske processer uden luft. Hvad mener du med aerob? Der mener jeg energiprocesser i kroppen med ilt, altså inde i musklerne. Det ser vi generelt ved kontinuerligt arbejde ved høj eller medium belastning, altså længerevarende muskelarbejde. For eksempel en lang løbetur vil være et rigtig godt eksempel på aerobe energiprocesser i musklerne. Hvad mener du med anaerob? Der mener jeg energiprocesser i kroppen uden ilt, fordi vores krop den er så smart designet, at den kan godt fungere, når vi ikke har ilt i kroppen i en kort periode. Så bruger vi vores anaerobe energiprocesser. Det ser vi også ved højintensitet arbejde over kort tid, altså eksplosivt og kort muskelarbejde. Det er generelt sprintere, 100 meter og 200 meter, som arbejder meget med anaerobe energiprocesser, fordi de ikke kan nå at få så meget luft ned i lungerne og ud til musklerne, som musklerne kræver, når vi springer.